Hos Blue Horse der har vi tre forskellige varianter af vores sylliumprodukter, som er rene Sylium det bruger man til, hvis man har mistanke om, at hesten den har sand i tarmene, eller hvis man gerne vil styrke deres tarmflora. Grunden til, at hesten kan få sand i tarmene, det kan være, hvis de går på nedbitte folde eller sandfolde, hvor de kan risikere at indtage sand i maven, som så ligger sig i stortarmen, hvor det så er, at psyllium, det kan gå ind og hjælpe, fordi det laver en øh, en tilagtig masse, som hjælper med at få sand med ud. Ydermere så er det også rigtig godt, hvis der, du har en hest enten med hår eller tynd mave. Det kender vi fra mennesker af. Øh, der kan man også få øh, syliumprodukter, øh, som hjælper på det. Det er, at enten, hvis den har tynd mave, så suger gelén det ind, og ellers så laver gelén, så at den lettere kommer af med afføringen. Vi har vores psyllium som er helt rene skaller, som kan fås i 3 kg og i 14 kg, hvis man har mange heste. Og så har vi vores sweet apple, hvor det er, der er tilsat æbler, ved til en lidt mere krisenhast. Og hvis du også har en hest, så kan man også vælge at få de piller, hvor det er, det er helt rene skaller, der bare er presset i piller.